What up, boys? Prøv at se, hvor glad jeg ser ud i dag. Det er simpelthen, fordi det er blevet tid til noget mere draft på kanalen. Den er jo ikke nok rolle konsponsorens. Har du, ligesom jeg, også en lille penge? Så kan du købe billige og sikre FIFA 23 coins på fifacoin.com. Der er link til hjemmesiden i beskrivelsen. Husk at bruge rabatkoden Krause for at få 5% rabat. Alle køb er på eget ansvar. Men ja, mine damer og herrer, vi er som sagt i godt humør i dag. For at være helt ærlig, så er mest af alt i godt humør, fordi jeg faktisk for en gang skyld er ved at blive frisk igen. Jeg har lidt ligget med influenza en hel uge, bro. Man glemmer, hvordan det føles at have det godt. Det første, jeg er blevet rask igen. Godt at spille FIFA, det lyder som en forfærdelig idé. Men vi gør det alligevel, fordi jeg havde en sjov idé til en draft. Sometimes may be good, sometimes may be shit. Men det er fordi, vi er nået så langt i FIFA. Bro, what are you talking about, man? Og fordi EA literally sådan udgiver et nyt special card every fucking week, så synes jeg, det går sjovt at prøve at lave en draft, hvor vi egentlig bare skulle vælge, så vidt som muligt i hvert fald, vælge et forskelligt special card hver gang. Jeg går ikke ud fra, at der er nok special cards, til vi kan få et rent, altså hvor der er kun forskellige special cards. Der kommer nok til at være nogle duplicates, but it is what it is. Så ja, formationen easy. Lad os tage den første spiller her. Og der er mange forskellige valg imellem. Okay, spændende. Det skal også siges forskellige versioner af, altså nu er der for eksempel det her World Cup icon. Det er ikke fordi så alle icons bare ude. Altså jeg kan vælge et World Cup icon, jeg kan vælge et Prime icon, jeg kan vælge normal icon, så videre og så videre. Men ja, vi skal valge en spiller, og det er obviously Luis Figo, vi går med her. Han passer perfekt ind på den højre kant. Det er fucking dårligt det her. Jeg kommer ikke til at bruge min rare spiller på Cunha. Så skete der så det, at på tredje valget. Der røg draft-chancen sgu. Det var selvfølgelig også ambitiøst. Vi er nødt til at bruge vores rare guldspiller på fucking Mateo Kovacic. Jesus fucking Christ. Nu kan vi se, hvad der foregår her. Bruno Guimaraes ser insane ud. Det gør den der Kevin De Bruyne også. 99 fysik, what the fuck, bro? Hvorfor ikke det der kort før? Måske fordi jeg slet ikke følger med i FIFA. Men ja, vi tager ham. Hold da kæft et kort. Og vi fortsætter ned på venstre bakken. Og hvor er det bare en fucking skam, at vi ikke kan tage Roberto Carlos. Det er noget mega, mega pis, det der. Jeg kan literally ikke tage ham. Og jeg kan heller ikke tage Ferland Mendy. Vi skal have en venstre bak, og det skal være Cancelo selvfølgelig. Hvem tager vi her? Jeg tror, vi går med en Marquinhos. Her er der to spillere, og den oplagte, det er selvfølgelig Dalo. Vi mangler en keeps, så har vi fuld end startelveren, og... Well, altså Neto, han giver os kemi. Så ham tager vi. Oh my god, jeg har allerede fucking Cancelo. Nah, brother. Jeg er så dum til at lave draft changes. Vi har havde åbenbart allerede en fucking inform. Det værste er, at folk er sikkert sådan lidt, Kraus, du prøver bare at spille dum. Nej, jeg er faktisk bare dum. Prøv videre på den næste spiller, og det var faktisk ham, jeg savnede. Det var faktisk ham her. Jeg kunne have taget før, som jeg skulle have taget før, i stedet for Dalot. Nu er der jo en Van Dijk, så han tager vi da også bare lige. Altså, why not? Oh my days, Dan Touré. Og jeg har ikke valgt nogen hero, vel? Jeg har ikke valgt nogen hero. Han passer så godt ind. Ham tager vi. Ja, tak. Oh my det er sådan, at Bernardo Silva, den så god, og jeg har ikke nogen World Cup-spiller, hvad? Jeg har ikke nogen fucking World Cup-spiller. Kom nu, mand. Jeg har alle de her special cards. Jeg har lige taget en hero også. I går. Shit, jeg må tage en Kongo. Okay. Oh my god. Men nej, jeg skal tage Mascherano. Jeg skal tage Mascherano, for jeg har ikke nogen World Cup hero. Oh my god. Det her draft havde været så insane, hvis jeg skulle lave den her lorte challenge. Hvad laver jeg, bro? Jeg kunne få Roberto Carlos på venstre bakken. Jeg kunne få R9 op foran, bro. Og med det har vi den sidste spiller. Og nu skal jeg host. Fuck sake. Vi mangler en spiller, og det er Depay. Vi skal tage World Cup opgør, der er ikke så meget andet for. Ham tager vi. Og så kigger vi på holdet og ser, det ser faktisk virkelig fucking godt ud, bro. Det ser faktisk virkelig godt ud. Right, ved dem her, jeg tror nogenlunde, at det bliver sådan her holdet kommer til at se ud. Det er egentlig bare, kom til at gøre noget med kampen. Jeg smækker en Keita Navas ind, i stedet for Neto på kassen, sjovt nok. En Kunku op foran måske, eller ude på kanten, og så bliver det en Dybala. På angriberpladsen, det tror jeg faktisk, det gør. Og så Antoine Bernardo Silva i stedet for Kurtic. Thank you. Godt spil det der. Det er lækkert. Det er Brøgne. 1-0. Ja tak. What a start. Come on. Vi får en 1-0. Bernardo Silva. Afslutning kom. Nu, man. Det er for nemt det her, bro. What a goal alligevel. Figo får muligheden igen. Den her gang trækker den ikke for langt. Ligger perfekt til en Kunku. Og den står 3-0 her. Han gør godt for det igen. Luis Figo, mine damer og herrer. En Kunku. Som vi kommer til at se ham gøre så mange gange for Chelsea næste sæson. Please. Får den igen. Penalty. Referee. Godt set. Og ved du hvad? Figo, han kan selv få lov til at tage den der. Løber til bolden.
Ja, så står den 4-0, og så er min modstander også gerne quit. Nej, jeg havde ikke lyst til at quit, bro. Kom nu videre. Kom nu videre. Silva, afslutningen, powershot er ude fra at gøre det til 5-0. Hvis han ikke fucking quitter nu, bro. Hvis han ikke quitter, quitter, please. Brother, det står 5-0. Første dag, nej. Lad nu være. Nej, lad mig spille vores tid. Lad mig spille vores tid. Kan vi smække den ind over her? Det kan vi da godt. Skal det være 6-0? Det skal det da. Vi skal da lige have en base dyb baller. Skal det også lige på Mole Town. Come on. Ui, måske der skal ske noget her. Messi simpelthen er alle spillere. Ja, ja. Sådan den første afslutning, jeg havde hele kampen. Ja, fair nok. Skal det være 7-1? Det skulle det i hvert fald have blevet, indtil hans keeper valgte at lave en svinestreg. Get him out, dommer. Hvem har ikke scoret for os endnu? Keller Navas. Og med det, mine damer og herrer, der bliver flirtet af 6-1, vinder vi her. Stensikker sejr. Man sidder sådan der og tænker, kunne modstanderen ikke bare kunne det? Jo, det kunne han godt. Det kunne han virkelig godt. Hvem scorede for os? Nkunku, Dybala, Figo, Silva, De Bruyne, bro. Alle kom bare på tavlen. Næsten alle kom på tavlen i hvert fald. Selv Navas var ved at komme på tavlen. Så ved man, det var en god kamp. Han får bolden her. Oh my god. Kom nu, man. What a fucking start. Oh fuck. Oh my god, han brændte der. Hvordan fik han sådan en fyldløber? Bro, vi havde sådan to forspillere, og den ene anden blev sat, og den anden blev sådan set også sat. Det holdt okay, det var heldigt, det der. Oh, det er smukt. Det er smukt, det der. Kevin De Bruyne, han er lidt alene faktisk. Lad os bare afslutte den. Ja, hvorfor ikke 2-0? Stille og roligt, Kevin De Bruyne. What a beast. Det her. Ja, han er helt fri i dagen. Foran 3-0 bliver det her. Oh my god, vi fucking cruiser. Men seriøst, det er også et insane hold, vi har der. Kom nu, mand. Bernardo Silva. Var det ham igen? Det er ham igen, han slår til. Okay, det var et godt mål. Hvor fuck kom det fra? Der er god plads. Hold op. Ronaldinho. Fuck af. Lad være. Ronaldinho. Fuck af. Oh fuck. Det er et problem. Det er det kæmpe store problem, det er. Fuck sake. Hvor kom det fra? Åh, det smukte billede. Han har ikke set komme, den der. Oh my god. Wait, what? Hallo? Oh my days. Jeg sejler. Okay, hvor er han fri hernede? Den skulle have været til. Der lå den. Kommer der i stedet for? Åh, jeg turde af. Og så skal den være der. Kom nu, mand. Er den der nu? Ja, tak. Finally, thank fucking god, okay. Bernardo Silva med hat-tricket. Jeg tror, det er også det er hans tredje tab-in-mål. Men vi tager det. Ikke den første portugiser, der kan lide at score tab-ins. Og således, mine damer her, bliver der fløjtet af 5-2 sejre. Det er anden stor sejr i streg og anden kampstreg, hvor vi fuldstændig sidder på kampen fra start til slut, bro. Så nu er vi i semifinalen. Jeg ved ikke, hvad jeg vil gøre mig selv endnu. Jeg er ikke vant til det her. Er der flere kampe? Åh, der går flight, der er vel. Fuck, det er der ikke. Come on. Jeg skal ned og lukke ned for ham. Oh my god, og så laver jeg kæmpe straffe. Fuck sake. Ivan Toney løber til bolden. Tager vi ved på, om han scorer. Oh shit, han løber til bolden. Oh my god, han scorede ikke. Okay, let's fucking go. Oh, det er godt spillet. Det er virkelig godt spillet. Oh, det kører godt. Oh my god. Please. Oh fuck, så kan laver du sjov. Laver du sjov, bro. Vildt godt lavet igen også. Fuck, han spiller godt nu. Oh, fuck, det er frustrerende. Fuck, det er oprigtigt frustrerende. I prefer really not to speak. Det er for nemt, bro. Det er for nemt. Det er bare en overladning i dybden, og så er Eusebio løbet, eller hvem fanden det er, han har. Nkunku, kom nu, mand. Det er bare en dårlig afslutning. Okay, det er et heldigt mål. Men vi tager det. Bro, Pelle, han er OP as fuck. Brother, jeg kender det. Det er ikke gør noget. Hele kampen. Har der været en ting, jeg skulle give den til Pelle? Ej, men Tony. Anden gang er lykkens gang, måske. Det var så pænt fucking godt sparket ind. Fair nok. Come on. Back in it. Sidste mål vinder. Bro, what the fuck? Han kunne bare gå igennem min forsvar. Okay, jeg har sagt, fuck, sidste mål vinder. Fuck, shit. Jeg kan ikke engang bruge den joke nu, bro. Jeg sagde det selv. Vi er gået fra, at jeg vandt 6-1 og 5-2, til at nu tabte jeg 6-2. Det er så hurtigt, det kan gå. Men to be fair. Bare lige vise jer, det hold ved mit, bro. Cruyff, Pelle, Rullet, Cafu. Boring. Så, it is what it is. Anden runde, eller hvad, tredje runde hedder det, blev det jo så til. Faktisk ikke dårligt, når man tænker på, det er mig, der spiller, så I'll take it. Og kan der lige åbne rewards med en gang. Et board. Hvem tager vi? En Ruben Neves? Det gør vi da. Ja, tak. Og den anden præmie, vi må guldpakke. Åbner vi her. Jeg tager et board igen.
decent. Argentina, Lisandro, og vi tager en Romero, Cassiano Romero. Ikke dårligt. Og med det, mine damer og herrer, så var det det for den her draft video. Den der blev en helt stor, bro. Vi endte med at gå til 17 i draften, det i sig selv. Fantastisk. Fin draft, vi fik faktisk et virkelig godt hold. Blev så over, lige overmatchet af en, der havde Pelé og Cruyff foran. Sådan er det, jeg håber stadig, I nød at se med. Hvis I gjorde, smid et like på videoen, og andet kan sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange tak, fordi I er det som alle sammen. Og vi ses.